alle sammen, det er Peter her, og velkommen til Subnautica, hvis jeg overhovedet siger det her rigtigt, så jeg tror bare, jeg vil kalde det Sub. Jeg har lige købt det her spil, og overhovedet ikke prøvet det eller noget som helst, så jeg tænker bare, ved du hvad, vi laver en let's play på det, det ser faktisk ret meget sjovt ud, det ligner faktisk en af mine spilletyper alligevel, så let's try it! Start a new game. Okay. Skal det være på mellem, lidt svær eller sandkasse? Ved du hvad, vi tager mellem. Det finder vi ud af, hvordan det kommer til at gå, nemlig. Så vidt som jeg har forstået det her spil, så er det selvfølgelig, som vi kan se i baggrunden, så er man oppe på et skib over et eller andet, hvor der ender helt galt, sådan til vi styrter ned, og så skal vi så overleve på den her vandplanet. Hvordan det kommer til at gå, det må vi jo finde ud af. Så ja... Okay. Tryk på hvilken vil stats for. Okay. Launch in 3, 2, 1. Nå, jeg kan ikke. Nå, det er ikke mig, der styrer kameraet. Okay, fair nok. Au. Tror jeg, man har været død af, men okay. Der er som fire. Åbne op dit lort. Er det så mig, der kommer til at spille for nu af, eller hvad? Jamen, god start, jo, som så vanligt. Okay. Venstre. Yes. Og hvad så? Okay. Dø, ild! Dø! Det var ikke meget nemt. What the fuck is this? Initializing PDA in emergency mode. This program will catalog your inventory, record essential information, and issue survival advice as necessary. It has one directive, to keep you alive on a hostile world. Good luck. Det er den, jeg lige har hørt, den der. Yes. Var det ikke? Jo. Var det. Advarsel. Offline. Hvad fanden er det her? Er det battery? Okay. Og så kan vi se, at vi har oxygen nede i venstre hjørne, og vi har liv, vi har mad, vi har vand. First aid. Damage life, support system, use repair tool. Lægger der noget nogen steder? Use repair tool. Jo. Det er hvad jeg har i den her. Okay, fair nok. Men det kan vi vel egentlig bare lige lægge. Hvis det er sådan vores storage ting. Hvad er det her? Brug udviklingsstation. Var det der stod? Det var virkelig et lort ord. Aha. Aha, aha, aha. Værktøj. Vi skal bruge noget repair tool. Der, repair tool. To sand, gravel, subspur and titanium. Ja! Yeah. Det ved jeg da også lige, hvordan man får. Udstyr. Oxygen tank. High quality oxygen tank. Svømmefødder. Kan jeg tage det? Aha, aha, aha. Vand. Okay. Hvad med mad? How we do about mad? Hvad er det her? Okay. Jamen, jeg gætter på, at vi bare kravler op, og så... Oh. The Aurora suffered catastrophic hull failure. Nå, det siger du ikke? Unknown. Zero human life signs detected in 100 meter range. Kan jeg komme op? Okay, jeg kan komme op af den her. Okay, det ryger godt nok en hel del for min partner. Okay, det var da en helt anderledes farve, jeg kommer ned til. Det var da vanvittigt. Nå, hvad er hvad? Hvad fuck er det der? Okay. Nu har jeg set alt. Environment.
Hvad det? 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 Au! Der skal jeg så ikke ned igen, det kan jeg da godt se. Oxygen. Oxygen. Ah! Hvad er det her så? Kan man tage det med? Oh. Okay, nu tror jeg måske jeg er nok. Hvad med dem der? Winter Weaves. Tjern snev. Aha. Hvad kunne jeg noget med de der sten? Jeg selvfølgelig jeg kunne noget med dem. Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased by 11%. Tak. Oxygen. Er der noget der griner af mig? Er det jer ja, der griner af mig? I fucking... Jeg ved ikke engang hvad jeg skal kalde jer. En røv der er... Grim. Mere kopper. Okay, så det man... Gør det af mine sten, eller hvad? Hvor er der mine sten der? Jeg får alle mulige ting, jeg ikke ved, hvad jeg skal bruge til. Men ja. Kom bare! Din liv. Sted med 11%. Hold kæft, det er en lorte computer. Så okay, nu har vi sådan... rimelig mange ting. Er der noget andet, vi skal tage, nu når vi er her? Hallo? Hallo? Åh, oh, der ligger sådan noget. Scrap mod. Jeg ved ikke hvad det er, men vi kan måske... Hvad er det der? Please ikke kom et eller andet ud og slå mig ihjel, hva'? Åh, oh, en sten der også. Få alle mulige sjov ting. What are you doing? De prutter godt snask ud af nymsen. Oxygen. Hvad er det, der snakker? Er du nu overhovedet? Yeah! Now my life is perfect! What are you for a thing? Der er ikke noget, jeg kan tage. Nej, nej, mere. Seriøst, de her lyde. Oh. Ah, det var noget krystal. Hvor var det min hjemting, hva'? Hallo? Jeg ved ikke, om vi skal svømme hen til skibet, egentlig. Hvad er det der? Nå, er det bare en koralting, der stikker op der, eller hvad? Det er det også. Okay. Hvad er der hernede? Hallo? Jeg vil bare have den ting! Okay, jeg skal ikke derned igen. Okay, jeg har meget lort på mig nu. Jeg mangler mad. Jeg tror, vi skal spise noget. Gå. Der var noget mad hernede, var der ikke? Sådan der. Skal vi også drikke noget vand? Nej, vand er ikke noget vigtigt. Men hvad så hvis vi... 75 mad. Okay, så er vi fuldt. Hvad er det her? Det var et æg. Et unfertilized æg. Ja, det kan jeg også bruge meget. Titanium! Okay, fair nok. Salt! Ja. Var det ikke det, jeg skulle bruge noget mere af? Hvad er det her for noget? Kan bearbejdes for at udvikle titanium. Okay, don't know how to do that. En hvad? Giftig anemone. Og den må jeg bare tage sindssygt mange af, det kan da godt se. Det er en skide god idé for mig. Okay, så kan man få glas. Det kræver de to ting. Ja, det kan vi ikke bruge noget af. Okay, så får man kopper. Og batteri, okay, ja, smart, ja. Hvad med vand? Så skal vi have et eller andet, jeg ikke ved, hvad. Udstyr. Så skal man have på rør.
Jamen det er altså noget. Hvad med værktøj? Repair tools, der skal vi bruge to salt og hvad for noget? Gravel så på. Lommelygte. Nødblus. Aha. Jeg ved ikke hvad halvdelen af det er. Hvad er det her? Vandtankbeholder. Ja. Yeah? Inventory is full. Hvis vi gør sådan, kan vi så tage den? Hvor skal den stå? Kan vi sætte den her? Hallo? Så det var simpelthen fedt. Fuck mig hårdt, Jan. Ja, nej. Hej. Okay, nok den vigtigste ting, det er, at vi skal finde ud af, hvordan vi skal få mad, og vi skal få vand også for den sags skyld. Vand, der skal vi bruge et eller andet detificeret middel, et eller andet plader, jeg ikke ved, hvad er. Men jeg vil nok gerne have en repair tool, så kan vi reparere nogle af de der ting, men repair tool, så skal vi bruge et salt mere, og hvad for noget? Super. Der var ikke noget af det der. Der var heller ikke noget af det der. Så det er noget jeg skal finde. Er det det du kommer og siger til mig? Okay. Okay, det er mørkt nu. Hey, vi kan se krystallerne lys. Sover den der nu? Giftige anemone. Hvad i... Nå, okay. Så den der fisk der. Okay, der er faktisk lidt... Jeg vil ind! det ser farligt ud! Det er det, jeg gider ikke lege med! Kæft, det ser flot ud, det her spil alligevel. Wow! Holy moly! Nå, men i stedet for, at jeg har den der på mig, så skulle jeg måske bare smide den. Og den kan være... Ah, det... Nej. Jo, det måske skulle vi. Må det være, den fylder vi op med anemoner. Og det er det første hjælps ting. Ja. Hvad kan den her? Den kan sikkert ingenting. Bly. Ja. Så jeg skal have noget mere salt. Og så skal jeg finde en eller anden sjov ting, som jeg allerede har glemt. Hvad fucking er. Hvad står der her? Blueprint. Aha. Fordi det ved jeg jo også halvdelen af, hvad det her er, jo. Fiber med... Ja, flot. Åh, jeg kunne få en større oxygen-tank. Det kunne måske være... Så skal jeg bare glas. Det kan vi vist godt lave, kunne jeg, ikke? Hehehe! Har jeg så fået den på? Okay. Ja, tak. Nice. Det er det helt fantastisk. Nå, hvad er det her noget? Nå, bla bla bla. Hvad er den der? Copper is an essential component of all powered equipment. Så kommer der bare lige hurtigt mig en gang mere med det der. Your probability of survival has just increased by 11%. Ja, luk røven så. Der er vand. Attention. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with ongoing degradation of the Aurora's dark matter drive core due to damage sustained during collision. Continuing to monitor. Hvad for noget? Nå, det er den der er radiation. Okay, så er det jo meget godt, vi ikke svømmer derhen. Jeg hører mange sjove ting at sige.
Jeg skulle lige sige, jeg skulle da ikke radiation, din fede gumbi-gump, mand. Unfertilized egg. Ja, nå, så jeg skal ned og finde materialer. Jeg skal finde noget mere salt. Og så skal jeg finde et eller andet andet sjov. Kan vi så få noget? Jeg ved ikke, om jeg tør ham ned. Er du venlig, eller er du nederen? Den forsvandt, så jeg går ud fra, at det er sådan en ting. Det er mørkt, jeg er nederen. Fear me. Det er den der sidste. Okay, så vi skal finde noget. Den er der under sandet, jeg har ikke lyst til at svømme den. Jeg vil ikke derhen. Gå nu væk. Piece of fucking shit. Hvad er vi herhen? De der ser heller ikke rar ud, men til gengæld, jeg synes ikke, der er noget i den der verden, der har set rart ud indtil videre. Hvad er hernede? Det er bare en sten, eller hvad? 30 seconds. Vi har fået den der nye til vandtang der. Det var der. Hvad fuck var det? Gold! Please vær ikke noget, der kan spise mig. Jeg skal ikke være noget i denne her, der kan spise mig. Jeg er så bange for at være nede i dem her, fordi så kommer der bare et eller andet. Yeah! I fucking knew! De kan fucking næste det her! Er den så væk nu, sådan så man kan komme herind, eller hvad, eller hvordan er det? Der var et eller andet lige, jeg ikke helt ved hvad. Der er en mere derhen. I fucking saw you, bitch. Har nogle af de her fælder, jeg ser ikke ganske. Dem går jeg vel næsten ud fra, at man kan vel spise på en eller anden måde. Men I don't know. You spin my head round, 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 na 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 na. Der ligger sjov her, ting herinde. Måske skal man lade noget for at smadre den, fordi det der, der står karker på i hvert fald. Hvad er du for en? Der er måske salt der. Yay! Og det giver luft. Hehehe! Rap mig lige igen. Nej! Okay. Bitch. Fisk. Der er mere salt. Mås, mand. Jeg fatter det ikke. Jeg fandt et eller andet. Yes! Nå, lad os svømme tilbage til den pot der. Men lad os se, om vi kan finde et eller andet på vejen. Okay, jeg har masser af de der krystaller der, men selvfølgelig man... ikke være sådan en, der lige pludselig gør et eller andet på mig, vel? Jeg ved ikke, hvad jeg kan bruge de her ørnefølger, jeg ser ikke til. Ja. Hvad er spændende det? Hvad er det der?
eller andet andet æg. Og et nummer to af dem. Og okay, så de spawner igen, de her, kan jeg se. Fordi det var akkurat det samme sted, at jeg smadrede dem her til at starte med. Okay, så det er jo egentlig betryggende nok, at man faktisk bare, ja, tingene spawner. Hold kæft, mand. Jeg føler, at jeg er kommet ingen vej, og jeg er kun blevet mindre klog. Okay, den der første, den bruger vi nu, fordi den var da helt ude af skide. Okay, det er et stort æg, jeg har fundet endda. Ja. Jeg synes, det nok er perfekt eller noget, men... Som jeg kan se, så kan jeg ikke bruge det til noget. Jeg skal bruge en pand. Okay, slut med at tage æg, Peter, fordi det ser ud som om, at det fylder kun bare din inventory en hel del. Så det er... Ja, det... Giver det kun 20 vand? Hvad er det, jeg skal bruge? Desinficeringsmiddel. Hvad fuck er et desinficeringsmiddel? First aid pakke. Aha, aha. Superfed. Fire extinguisher. Temperatur. Nej. Rør. Nej. Nej. Jeg kan lave glas. Desinficeringsmiddel. Koral. How to get koral. Så skal jeg vel bruge en kniv, og der skal jeg bruge en rubin. Fedt. Oh, repair tools. Ah, okay. How to use? Ah, sådan der. This is an automated bounce back from the Aurora mining vessel. Your distress signal has been received. An emergency relief team will be dispatched to your location. Estimated arrival time 9999 hours. Hvor meget? Hours? Hun sagde 9 fire gange, så det vil sige 9999 timer. Jamen, som I kan se, så bliver det et langt let's play. Nej, men ved du hvad? Tusind tak, fordi I så den første episode af... Sup! Kalder vi det bare. Fordi jeg tror ikke, jeg kan... Jeg har allerede glemt, hvordan navnet skal siges ordentligt, og det ender helt galt jo. Så, men... Tusind tak, fordi I så med, og hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide en like. Hvis I ikke allerede er subscribet til RGMFG, så subscribe! Vi ses alle sammen! Love you!